Ja, nu. Altså. Hallo. Nå, okay, 3, 2, 1, nu! Ja, jeg har startet for længe siden. Ja, du starter bare videoen. Ja, nå, men halløj så Tom og velkommen til den her video. I dag så spiller vi noget mere Golf with Friends sammen med Silas. Ja, it is fucking T. Jeg tæskede ham godt og grundigt sidste gang. Sidste gang understreger jeg lige. Ja, og der kommer ikke med Minecraft, tror jeg, fordi at der er visse mennesker, som der har spillet spillet, og spillet det hele sådan til, at jeg ikke på en måde er med. Så ja, de har klaret det hele. Teknisk set. Ja, så lad os bare håbe, at de vil starte forfra på deres serie, så kan jeg endelig være med. Jeg vil sige, han kan også være med, men han kommer bare til at... Ja, jeg gider ikke være med, og det ved jeg, I også, eller I vil synes er kedeligt. Det kommer det også til at blive, hvis... What? Wee! Nej! Hole in one! Nej. Nej, jeg fik den i par. Eller 3. Jeg er ikke så glad i dag, fordi som I hører, en dårlig nyhed. Hvad? Hvad? Fuck, du er en douchebag. Hvad? Stop! Og jeg skal vente til cookien er rullet rundt en gang til. Hvad skal man... Nej! Jeg fløj ud over! Ja, det er godt. Nej, det er her. Jo, det er. Nej. Den har jeg lige i skabet. Okay, bare værsgo, skud. Nu! Tak. Par! Slå den, Markus. Nej, se, det kan du ikke. Yes. Den kører med 53 billeder i minuttet. Har jeg overhovedet facecam til? Nej, det har jeg ikke. Det er ikke skide det godt, men ja, vi må tilbage om det. Jeg skal lige facecam på. Så er der facecam på, mand. Ja, håber det sidder godt. Og jeg er måske hvid igen, ja. Hvad fanden er det for en lortemusik, der er der? Kunne det ikke være sådan en skidt monster eller sådan noget? Ja, nej, yes! Jeg kommer ned i en rigtig gang. Der er ikke nogen rigtige. Jo, der var han. Der får jeg lige perfekt skud. Og lige ned i hullet. Jeg vil faktisk vores gamle klasse elev. Ja, jeg vil klare i dag. Fedt. Hvorhenne? Ja, jeg var over på det der DLC ting. Ej, hallo. Jeg ramte heroppe. Ej, hole in one. Kom, nå. Par. Det er også sejt. Basecamp på. Der kan vi så gøre det. Hvad så? Har du overhovedet sat jump på? Nå, det er jo mig, der skulle have jump. Det er dig, der har gjort det. Ja. Yes. Nu prøver jeg lige på en par, Markus. Nå, du gør det. Ja da. På 3 får jeg det. Jeg blev bounced væk af gelé, og så faldt jeg i vandet. Eller gelé i vandet. Synd. Jeg kan prøve at skyde af hunden. Er det HD, er det? No diss til dem, er det HD, men... For at skyde selv af det. Kom nu, Markus, for helvede. Skal du have 14? Skal du have 14, hva? Skal du have 14, hva? Jeg har kun skudt 20. Ja, 20. Godt du selv kan sige det, Markus. Skal vi lige tjekke, hvor målet er? Nej, bare trille det ned af. Kom nu. Ja, yes. Ja. Jeg tror, Ej, hvad er det nu, der er den rigtige? I'm going for the big one. Og det var sørme også den store. Hvad gør den? De små, man så? Ja, det der. Nej, jeg skød også ud af den store, jeg skød bare med for meget kraft. Ja. Yes, Markus. Det er godt at høre, du stadig har din selvtillid der. Den fejler ikke noget. Du fejler ikke, okay. Nej, det er rigtigt, jeg fejler ikke noget. Vi skal ind i munden med ham der. Ej, jeg røg ud over.
Skal man ikke bare... Jo, du skal bare hyre alt det, du kan. Hvis du lyver for mig, så giver jeg dig flade i morgen. Nej! Du svin. Ej, jeg troede lige, jeg kunne snyde ved at hoppe under ham. Og vi kan ikke hoppe, Markus, hvis det lige skulle siges, du har glemt at sætte det på. Det er dig, der har glemt at sætte Du det har på. glemt at sætte det på, Markus. Det ringer af dig, men... Nå. Nogle gange skal man jo være lidt dum. Det er lidt sundt. Det er ikke nogen gange for Silas. Det er fordi, jeg er aldrig dum. Yes, nej, tis. Jo. Har du scoret? Ja, altså. Det er derfor, jeg bliver kaldt prof. Eller hashtag bedre end Markus. Hashtag aldrig bedre end Markus. Hashtag jo. Hashtag du skal sgu da ikke den vej, din... mand. Kig dog, du kan se målet. Altså. Ej, hvad laver du? Nej. Nej, altså, det er ikke. Må du se? Fuck det her. Se. Det gider ikke noget. Fuck it! Jeg håber ikke, at han kun har sat den til 10 skud. Lige mig. Fuldstændig lige meget. Skal vi lige rette på det kamera der? Ej, seriøst, der er du ikke kommet... Du skal lige lave en hul i munden, eller så får du 14. Er du klar til? 3, 2, 1. Fail. Det er så, man vinder. Auto stroke grip. Ej, jeg fik det på en 5, og du fik det på en 14. Ej, hvor du dårlig. Ærle, perle, pif, tis. Ja, vi tager hver sin vej til sjovest. Ja. Ej, okay. Det er voldsomt, men... Jeg tror, jeg tog den dårlige vej. Jeg har lyst til at tage den der vej, og se det, hvad jeg er. Ja, yes. Ja, yes, jeg får det på en par. Ja, det gør jeg. Det er ikke engang løgn, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Det er ikke engang løgn. Jeg fik det på en par. Du skal ikke gå op der, seriøst, jeg siger ikke gå op der. Det er så dumt. Mener du det? Ja, for helvede. Nej, du løg så over for mig, din mega nederen skid, du gjorde. Du løg over for mig før. Ja, men i mindste har du ikke 45 point. Nej, det er ikke fordi jeg er dårlig. Det er sådan en Powerpuff-pigerne eller sådan noget. Ej, det kunne Silas have gjort bedre. Ja! Og så, er du klar? Jeg kan stadig nå at vinde. Lifehack, det er faktisk også sådan her. Ja. Kan du ikke lige... Det er kun 2, den skal op på XD. Nej, det er det ikke. Se, Markus lyver for mig, han er ikke en rigtig bjørke. Og så ned der, yes. Markus, du skal op. Jeg fik den på et par. Hvor meget kan du lige trille rundt? Altså. 51, 34 indhent. Var det det, du snakker om? Vi tager hele tiden hver sin vej, vi gør. Jeg kan gætte, man skal op på den der. Det er nu værd, du skal ikke følge efter mig. Jeg laver video. Nu er du med på videoen. Min far er med på videoen. Det er min far. Easter egg. Ikke miste. Du er med på videoen. Hej. Ja, hej. Yes. Det er pinligt. Du kaldte mig ikke det der. Du siger ikke noget. Det kom ud til sådan 14 folk eller sådan noget. Det gør altså. Hole in one. Far, hej. Luk døren. Luk døren. Nej, gå væk. Far, gå ud og luk døren. Ja, for helvede. Fuck nu af. Jeg skal lige tænke, om der er gået 10 minutter egentlig. Nej, kun 5.